vil gerne have en tid her i morgen engang, og da det ikke går så godt for min cykel. Ja, så tænker jeg på, at du vil komme forbi. Tak. Ja, vi ses. Ja, du er Simon. Simon, du skal søge min cykel hjælp. Ja, det er min cykelsport, det går ikke så godt. Jeg kom på podiet, men jeg vinder ikke rigtigt, og jeg har tænkt det her igennem mange gange. Jeg tror, jeg har det en helt perfekt design. Det hedder EPO. Det stimulerer blodmarven, eller marven i dine knogler, så du får flere røde blodlegemer. Det vil gøre, at du transporterer ild bedre rundt i kroppen. Er du klar til at gøre det her? Ja. Så starter vi. Så lige op trøjen op. Yes. Så kører vi bare lige to gange rundt. Så tænker jeg, at det er nok til at lige stoppe her i starten. Ja. Sådan der. Så tænker jeg, at du starter med EPO, men så senere skal vi have noget tappet noget blod fra dig, så du kan springe over med bloddåben. Det er svært at spore. Ja. Okay. Holder du lige der? Yep. Super. Her første gang, der gør jeg det for dig, men fremover, der er en masse kanyler til dig selv her. Ja. Jeg vil lige tappe noget blod fra dig, så kan jeg lægge det ind til fryse, og så kan du bruge dem på måned. Så trækker jeg lige noget EPO her. Det, der kommer ud nu, det er bare blod. Så, er du klar til at vinde cykelløb? Er du klar? Nu tager jeg lige noget blod fra dig. Ja. Så smider jeg det i en pose. Vi tager det med flere, men jeg har taget en pose. Ja. Den får jeg taget ned. Og så snakker vi om en måned eller sådan noget. Og så skal du i mellemtiden huske at tage noget blod fra tænderne, så din hæmatokritværdi den ikke stiger. Ja. Og voldsomt, så du ikke bliver taget. Yes. Super, så tager jeg det her med. Er hvem der? Peter Lundvæk, Antidoping Danmark. Jeg har 2 sekunder. Ja, kom. Bare kom ind. Hej. Hej. Mit navn er Peter Lundvæk. Hej. Hvad er det, der ligger på gulvet? Det er bare lige sådan noget astma, jeg har. Så jeg bliver nødt til at tage sådan noget, også for energi. Okay. Men eftersom du begynder at vente, så skal jeg lige have en doping. Du skal tisse i den her, så... Jeg kører igennem. Altså nu? Ja, lige nu. Okay. Og du tisser bare ind, så står her. Lige nu? Ja. Skal du kigge? Ja, det skal jeg. Vi følger rigtig andet. Ja. Okay. Tusind tak. Så har du kørt igennem maskinen. Der går så cirka 1 minut eller 2, så har vi svar. Ja. Jeg kan se, at den printer nu. Er der noget, du vil sige, før at jeg giver dig resultatet? Nej. Jeg kan se, at din tidspunkt viser indikationer af EPO.